Hej, jeg hedder Silas, og det er min ven Thijs. Og vi kan se her. Ja. Vi har lavet 2 vandpiber. Vi starter med den her. Vi har taget den small, og så har vi taget en large. Det I starter med, det er at skære et hul heroppe i låget. Ja. Og så var det altså, det skal være, det er lige meget hvad for en sugerør I bruger, så længe I kan suge i dem. Som I kan se, så kan man godt, så bobler det i den her. Og det er fordi, at vi har sat 2 sugerør ind, og de skal være på kryds. Og så skal den her... der skal lave et hul på siden, og den skal ikke ned i vandet. Nej, den skal lige præcis ikke ned i vandet. Og det er den, man suger i, folkens. Ja. Fordi hvis den her, så kommer der vand op i munden. Og den skal ned og kryds. Den skal ned i vandet. Den skal ned i vandet. Ja. Og hvis I giver 300 likes, eller bare 100 likes, eller 50 likes, eller 20 likes, så hælder mig og Thijs en iskold spand vand ud over os selv. Iskold. Med isterninger. Ja. Ses.